Jeg hedder Thomas Reit Andersen, og jeg er administrationschef her hos UNICEF Danmark. Jeg har arbejdet her i godt 10 år, og mine ansvarsområder er IT, økonomi, HR og kundeservice. Det stærkeste ved systemet, synes jeg, er, at vi er i stand til at strømline processerne, gøre samtalerne og processen omkring mus-samtalerne mere ensartet, støtte lederne i dialogen under mus-samtalerne, forberedelsen af mus-samtalerne. Men jeg synes, at dialogen, specielt omkring kompetenceudvikling, er blevet mere målrettet, og det at have det som dialogværktøj under mus-samtalerne har fungeret rigtig godt. Et lille tip netop omkring det her med at forberede kompetencespilsvævet for os har været for eksempel ikke at medarbejderne på forhånd har vidst, hvor det ønskede niveau har ligget. Den spørgeguide, der er til, hvordan man scorer sig selv, synes jeg er utrolig konkret for medarbejderne, når de skal vurdere deres eget kompetenceniveau. Og det med, at de ikke ved, hvad det ønskede niveau er, har gjort, at der har været nogle klare gaps i de forskellige kompetencer. Og det har gjort det utrolig konkret for lederne og medarbejderne at kunne lave nogle mere konstruktive kompetenceforløb, tror jeg. Og det gør også, i og med at man kan se, om der er kompetencer inden for teamet, at lederen så kan vælge at sige, men skal vi have sidemandsoplæring? Skal der investeres i ekstern undervisning eller videre efteruddannelse for den her medarbejder? Eller er gennemsnittet simpelthen godt nok for teamet? Så er det ikke nødvendigvis der, man skal kaste måske sparsomme kompetenceudviklingskroner ind i arbejdet. Altså, så på den måde, det giver et bedre overblik over, hvor er det, vi skal investere de midler, der er til rådighed. At det ikke er altid, at kompetenceudviklingsønsker stemmer overens med kompetenceudviklingsbudgetter, tror jeg, alle virksomheder står over for det dilemma.